en gang. Den mand, der er et sted i deres tanker, er en drøm, det er kun fantasi. jeg beder dem sige mig, hvordan at han kunne blive mig, og ikke mere kun et drømmeri. Han er stærk, han er modig, der skal kæmpe sin krig, og jeg vil, han må rejse derhen. Når han kommer til det, er jeg lykkelig igen. Hvis jeg var ham, der er i deres tanker, Hvis de er ham, var drømmen måske sand. jeg ved, at vi kunne blive langt mere end en fantasi. Så vil det være den mand. Ja, jeg kan se, at de allerede har mødt min kone. Jeg håber, I vil komme godt ud af det med hinanden. Vi mødes snart.